Hej YouTube. Hej YouTube. Jeg beklager, at vi lige har fået nogle ting i vores multi, men det er fordi, at det var der lige tæt på. Jeg har fået 5 stykker træ, 2 svampe og 12 sukkerrør. Men jeg håber ikke, det gør noget. Men det... I må gerne skrive, om der er noget dårligt eller sådan noget. Eller om I bare synes, den er rigtig god. Ja. Det er bare sådan en bane, vi lige sådan... Der er en grisespærne, Thomas. Der er også en lige derovre. Dem har jeg fundet for længst. Nå, lad os komme i gang, Markus. Hey, herovre der er hegn. Nice. Der er et skilt. Og en kiste. Der er masser af skilte og en kiste. Der er 6 skål. Du får 3. Tak. Hvad står der på skiltene? Det er hvem vi skal redde. Nå, vi skal redde folk. Der er lost. Der er et så hus vi skal redde der. mennesker. Jeg kan se et hus. Godt, lad os gå hen til det. Eller nej, det er nærmest et fly. Det er et nedstyrtet fly, Thomas. Ja, måske er der noget derinde. Måske en af menneskerne der. Vi skal have slukket ilden. Jeg kunne bedre forstå, hvorfor at det ikke kunne, at det bare blev ved med at brænde. Ja, det er et nedstyrtet fly. Prøv at komme herind og kigge ind i. Nå, der er ikke noget. Jeg tager lige det blå pels. Du stjæler på flyet. Der er noget. Yes. Jeg kigger lige herovre, Tom. Der er et eller andet. Redstone. Tænd det. Jeg vidste. Er du død, Markus? Hvad? Er du død? Ej, og der bliver nat. Og der er jo zombier med. Hvad? Okay, Thomas, i det her nedtilfælde må man gerne gøre det til morgen. Venlig, er du der? Ja. Jeg er ikke død. Jeg har kun mistet 2,5 liv. Hej. Nice. Også. Iron blokke. Så kan vi også få lidt iron. Det er jo ikke snyd. Det ødelagde det for os. Vi har 27 iron blokke. Nej, 27 iron. Vi må finde den, mand. Der er også noget iron. Nice. Lad os lave en hurtig mine. Finder du, når jeg har noget træ? Der er mere iron, mand. Oh my god. Styr jer. Jeg går lidt rundt og ser efter en mand. Markus, jeg kan ikke finde noget jord og alt der iron. Aha. Jeg kan ikke finde noget sten. Nice. Det her det er nice nedstyrtet fly. Ja, jeg har fundet sten. Bare vi kunne komme derop til anden etage. Der kunne godt være en mand. Ja, der er nemlig mange mennesker med. Og vi skal jo nok få dem tilbage til starten. Det skal vi sikkert. Markus, er det ikke i orden, at jeg ikke bruger vores iron lige på det her? Jo. Det er altså dumt bare lige at lave en iron pickaxe, når man bare lige kan hugge 3 sten, og så har man en stenskål. Og det er sådan set nærmest lige så godt. Det her det er nice nedstyrtet fly. Ja, jeg tager bare lige alt det her iron. Iron. Oh my god. Oh my god. Styr jer. Jeg er på anden etage, Thomas. Der er en kiste. Hvad er der i den? Der er nogle sænger og nogle kompasser, noget ild og noget brød og nogle stiger. Hvordan kom du? Noget sand.
Bare lad det blive, jeg kommer lige op, så kan jeg Nej. se det. Jeg har taget alt nu. Jamen, Nå, vi skal have lige mange ting, så jeg lægger det op igen. okay. Jeg begynder bare at dele det. Så vi har lige mange. Tag Og en så der. seng, Thomas. Okay, så tager du en seng, så tager jeg en seng. Så Så tager de... Hey, du har taget alt brødet. ja. Nej, jeg skal have taget... Ja, så Nå, tager du jeg fik den ene seng. flest senge. Så får du flest stiger. Og så får vi lige mange der. Og så får jeg flest glas. Okay. Så har vi det. Er det resten mit? Ja. Hey, Nå. nu... Vi kan se, hvad vej vi skal gå, Thomas. Nå, ja, med kompasset. Vi skal lige ud cirka den vej, jeg står. Hvordan ved du det? Jeg kan se, den er lige. Ja, bare fordi den er lige, så betyder det jo ikke det, Markus. Eller så skal vi gå op af... Prøv at se, Markus, den er også lige, når jeg kigger den her vej. Lige her, der er den også lige. Det er ikke noget med det at gøre. Du har jo Jeg har jo hvad? ikke noget. Hvordan kommer jeg lige ned? Hopper. Markus, med en stenpickaxe, der kan man få ironblokke. Så jeg tager bare lige en masse ironblokke, så får vi en masse iron. Det er dejligt. Men vi skal videre. Ja, men vi skal jo også have iron. Ja. Hvis du bare går videre, så TP'er jeg, når jeg har fået en masse iron. Okay? Okay, Markus? Ja. Godt. Hvor meget iron? Jeg har 11 iron blokke. Bare man kunne flyve i det her nødstilfælde. Okay, Markus, jeg har 64 gange 2 og så 7. Jeg tager 5 iron blokke mere. Hey Thomas, vi kunne egentlig Vi kunne egentlig hvad? godt sige lidt farvel nu, og så kan vi lige sætte flyvemods på. Nej. Det var en lidt sød. Kan du ikke se det? Det var lige det, jeg kunne se. Synes jeg kunne se Så den. bliver TP'er. Så lad lige være med at slå. Så jeg bliver skadet. Jeg kan se dig. Ja, jeg kan også se dig, altså. Vi skal bare videre. Jeg har 64, 64, 61. Hvad vej tror du, vi skal? Jeg ser, om jeg kan finde flere ting. Det kan jo være ledtråd. Hey! Måske kan det hjælpe os, hvis jeg læser den note højt der, jeg fik. Fik du en note? Ja. Internet. Ja. Chrome. Skorstræk downloads. Det virker ikke. Så bliver jeg nødt til at gå ind i overførsler. Computer. Overførsler. Og så skal jeg lige finde den. Der er i hvert fald intet i nærheden. Hvad? Jeg kan ikke finde den. Der, Minecraft Lost. Adventure Notice, Minecraft Lost. Minecraft. Drift Adventure Fast, non Dust. For loaded descriptions, fan, okay. Drift Iceland, Iceland until the storyline and blocks.
I do not destroy walls, dirt blocks, trees. Fuck. Jeg skulle have læst den her først, Markus. Vi må ikke ødelægge mure, jord og træer. Det gider vi ikke at overholde. Set the game peaceful and people might go faster will be loot of walking. Have fun this map with group friends. The story is beginner's trash transcribed. Have often flight ornament destroy Iceland for the group. Minecraft Lost Adventure map for Lost fans. Chapter 1. You do not jungle and blood the seal. You must find side hints, trash the potion, the find shot, look the sky, see death. No. Over the very plan to explore. Maybe I will set the screen is transformed in the moving here. Still beach, but no. Okay. Der står, at de er ude på øer. Ude på øer, så skal vi jo bare finde nogle øer. Så skal vi over til vandet igen. Og der står også, at vi skal ud i skoven. Og der finder... Nej, først... Da jeg læste historien, der sagde den, at de var ude at flyve 812 km i timen, da de ikke kunne styre flyet. Og så styrtede de. Og så er flyet lige der. Og så gik det i stykker. Og så gik menneskerne ud for at lede efter det ude i vandet med deres både. Så vi skal faktisk bare midt ude på vandet. Ja, for at finde dem. Hey, vi fik jo noget af det her, som vi kan lave noget gulv, en kist og sådan noget, som vi kan gå i seng. Nej, du tog mit Ulla, tog mit ting. Bare lave 2 både. Lige meget. Så da jeg tager lige den her med. Der er ikke noget. Kommer du? Ja, min båd gider bare ikke at sejle. Sådan der. Efter. Så Thomas, vi skal bare egentlig finde nogle øer. Der kan de mennesker være på. Ja, nemlig. Fremad Mars. Jeg overhælder dig. Smadrer hans båd! Der er i hvert fald en masse blætsprutter. Hvad jeg drejer? Hey Markus. Hvad? Skal vi finde en anden bane? Jeg synes den her er lidt sværere. Jo, hvor er du henne ude? Men det skal også være sådan en her slags, hvor man skal finde ting. Okay, kan jeg godt, skal jeg bare slette den her, eller hvad? Ja, vi siger farvel for nu. Vi ses!